Velkommen til virkeligheden er en undervisningsserie baseret på 12-trinsprogrammet. Vi fokuserer på de destruktive adfærdsmønstre, som har det med at drille os rigtig meget i vores liv, og som vi af forskellige årsager pådrager os gennem vores livsvandring. Hej, jeg hedder Elin. Jeg har de sidste 3 år arbejdet med 12 trin. Jeg voksede op i et hjem præget af janteloven, og det gav mig et lavt selvværd. Eksempelvis har jeg været angst for at blive svigtet, hvilket har gjort, at jeg har blevet i ting, der ikke har været gode for mig. Jeg har haft et dårligt faderbillede, som også har bevirket, at min tillid til Gud ikke har været stor. Da jeg startede i 12 trin, var det for at lære andre mennesker at kende. Men jeg kendte allerede efter første aften, at jeg havde rigeligt at arbejde med. Den første befrielse fandt sted på trin 5, der handler om bekendelse, hvor man dels bekender til et andet menneske, men også skriver de ting ned, der tynger på et stykke papir og hamrer det fast på korset. Jeg mærkede en helt fantastisk lettelse og følte mig mere elsket og velsignet end nogensinde før. Tilliden og kærligheden til Gud voksede stødt, og trin 8 handler om at tilgive, og jeg fik tilgivet min far kort tid inden hans døde. Og jeg mærkede befrielsen ved at tilgive. Gennem de 12 trin har jeg fået et nært forhold til Gud og til de mennesker, jeg følges med. Jeg har fundet sandheden i mit liv, nemlig at jeg er skabt i Guds billede, at han elsker mig som den person, jeg er. Jeg kan varmt anbefale 12-trinskurset til andre.